Vi kigger her på Pythagoras' sætning, som hører under emnet geometri. Pythagoras' sætning gælder kun i retvinklede trekanter. Lad os prøve at tegne en her. Vi kan kalde den ABC, hvor den rette vinkel normalt kaldes C. Så er det med små bogstaver, vi betegner sidelængderne, der ligger overfor. Så er det sådan, at den længste side C kalder vi hypotenusen, og A og B kalder vi kateter. De betegnelser får vi brug for, når vi bruger Pythagoras' sætning. Pythagoras' sætning siger, at i en retvinklet trekant ABC, hvor vinkel C er ret, der gælder følgende formel. A i anden plus B i anden lige med C i anden. Det kan man også udtrykke ved at sige, at den ene katete i anden plus den anden katete i anden, det er lige med hypotenusen i anden. Lad os prøve at tage et eksempel og se, hvordan man bruger formlen. Lad os tage et eksempel, hvor den ene katete er 3, den anden katete er 4, og vi ønsker at bestemme hypotenusen herover. Da trekanten er retvinklet, kan vi bruge Pythagoras' sætning, som vi ser her. Vi kender den ene katete, som svarer til A i vores formel, og den anden katete, som svarer til B i vores formel. Vi sætter de to kateter ind i Pythagoras' sætning. Det bliver 3 i anden plus 4 i anden lige med C i anden. Vi kan regne lidt på venstre side. Det giver 9 plus 16 lige med C i anden. Det giver altså 25 lige med C i anden. Det vil sige, C må være 5. Altså er hypotenusen 5. Kigger vi på trekanten herovre, så havde vi altså to oplysninger i trekanten, de to kateter, og vi fandt den tredje hypotenusen. Lad os nu kigge på en opgave, hvor vi har en retvinklet trekant, hvor vi har oplyst, at den ene katete er 9, og hypotenusen er 15. Da trekanten er retvinklet, kan vi stadig bruge Pythagoras' sætning. I trekanten svarer 9 til A og 15 til C. Det indsætter vi i Pythagoras' sætning. Vi har altså, at det er 9 i anden plus B i anden, som vi ikke kender, som er lige med 15 i anden. Nu vil vi gerne finde, hvad B er, så vi isolerer B i anden i ligningen. Så står der B i anden lige med 15 i anden minus 9 i anden. Der får vi B i anden lige med 15 i anden, det er 225. 9 i anden, det er 81. Regner man på det, får man B i anden lige med 144. Vi vil gerne finde B, og der får vi, at B er kvadratroden af 144. Det vil sige, at B er 12. Dermed har vi altså, at den sidste katete har længden 12. I denne opgave havde vi, at vi kendte hypotenusen og en katete, og fandt dermed den sidste katete her. Når du arbejder med Pythagoras' sætning, skal du huske, at den kun gælder i retvinklede trekanter. Du skal holde styr på, om du skal finde en katete eller en hypotenuse. Vi så to opgavetyper, hvor den ene, der fik vi de to kateter opgivet og skulle finde hypotenusen. Den anden opgavetype, der havde vi en katete og en hypotenuse og skulle finde den anden katete. Vi bruger den samme formel hver gang. Den ene katete i anden plus den anden katete i anden lige med hypotenusen i anden. Man skal blot holde styr på, hvad det er, man sætter ind i formen. Er det en katete eller en hypotenuse?